mamma. Så er mamma her med TV til dig hver dag klokken 19. Først kan du få en forsmag på, hvad du kan få i fremtiden hos mamma, og møde de værter, mamma har valgt til at give dig fedt fjernsyn. Bagefter er der work of art, hvor unge kunstnere spidser blyanterne og albuerne for at modstå presset. Senere er der film, der handler om fire piger, en stjålet bil og et fælles håb om en ny fremtid. Det er I Se min kjole. Velkommen til. Vi glæder os rigtig meget til at se jer i fremtiden. Today I don't feel like doing anything. Nu skal mamma. Se mamma. Velkommen til DR Mamma. Tak, tak. Så er vi i gang. Det her er mammas allerførste udsendelse. Og lad mig starte med at sige tillykke med, at du har fundet vej helt herover på DRHD, hvor vi sender fra hver dag.